er der ikke. Jeg er glad for, at du kunne komme i dag og være med til et interview her. Tak fordi jeg måtte være med. Jeg tænker, jeg kunne godt lide at vide. Ej, det har jeg faktisk lidt indblik i, men det har folk, der sidder og kigger, ikke? Hvordan ser en dag ud i Rikke Hørløkkes liv? Puh, ja. Hvordan ser en dag ud? Den ser, den ligner lidt nogle andres dage, tror jeg. Jeg har bare taget nogle bevidste valg omkring, hvordan jeg ønsker at leve mit liv. Og det har jeg gjort efter sådan et meget skemalagt liv i mange, mange år, hvor jeg har levet som professionel. Og hvor det har været rigtig meget en masse andres, hvad kan man sige, forudsætninger, jeg skulle tage hensyn til. Mm. Men jeg har simpelthen valgt at leve et stille og roligt liv sammen med min mand og mine to børn derhjemme. Hvor at når jeg står op om morgenen, så er det ligesom alle andre, så drejer det sig om at få de her børn sendt rigtig godt afsted i henholdsvis den ene og den anden klasse i deres skole. Og det gør vi for det meste med, at der er nogle faste rutiner. Fordi det her mine børn rigtig godt af, det er, at de ved præcis, hvad de skal, når de vågner om morgenen. Hvad tid står jeg op? Der er sådan en melodi, der begynder at spille, når klokken er 20:07. 20:07? Hvis det er sådan en helt normal hverdag, hvor jeg ikke er drønnet ud af døren, inden at ungerne overhovedet vågner. Fordi det gør jeg også nogle dage. Men 20:07, så vågner de langsomt, og vi står op, og så går vi simpelthen nedenunder og spiser noget morgenmad. Det vil sige, at ungerne gør rigtig meget. Jeg spiser ikke så meget morgenmad. Mm. Ikke på det tidspunkt, fordi jeg skubber lidt. Jeg har en anden rytme i forhold til sult og i forhold til træning og sådan nogle ting. Så jeg er sammen med dem omkring bordet om morgenen, men jeg spiser faktisk ikke særlig meget selv. Mm. Min mand spiser heller ikke så meget, men børnene spiser morgenmad. Og så bliver de ligesom sendt afsted i skole, og så er det, at jeg står på gulvet og træner en masse andre mennesker fra klokken 7-8 af, og til en 2-3 tiden hver dag. Okay. Mm. Altså, I bor jo i Vium, så meget kan jeg godt sige. Ja. Og du træner folk i Skodsborg. Blandt andet, ja. Og sidst jeg besøgte dig ude på Skodsborg, der var du cyklet derud og skulle cykle hjem. Ja, det er rigtigt. Så, men det er vel ikke altid, du cykler derud? Ej, der er nogle gange, jeg tager en bil. Og især hvis jeg skal videre til nogle andre møder, efter jeg er færdig med at undervise, så er der tit noget logistik, der gør, at det faktisk er lettest for mig at tage min bil. Men altså, så sørger jeg jo for at få lagt min træning ind imellem mine kunder, så jeg i hvert fald ikke kommer hjem uden at have bevæget mig. Okay, så en gennemsnitsdag, du tager bilen ud til Skodsborg. Ja. Så er du derude hvad? Kvarter efter? 20 minutter, hvis det er tidligt, ja, du tager afsted. Kvarter efter, ja. Og så går du i gang med at træne kunder, eller er det hold? Ja. Det er primært en til en kunder. Ja. En gang imellem har jeg nogle hold, jeg driver også nogle netværkshold, hvor vi også faktisk laver mad til dem. Så nogle gange starter jeg faktisk med at snitte grøntsager i et køkken sammen med Thomas Rode. Og så træner vi sådan nogle eksklusive hold, hvor vi træner dem udenfor i stedet for funktionel træning. Og så laver vi mad til dem, mens de går i bad, og så kommer de over for morgenmad. Kan I så låne køkkenet ude på Skodsborg? Ja, det har vi gjort de sidste mange år. Så har vi lånt det, vi har sådan en hel afdeling for os selv. Og hvad så? Nu må det vel snart være tid til at spise noget mad, tænker jeg. Jamen det gør jeg faktisk. Det gør jeg faktisk først hen op ad formiddagen, for jeg faster faktisk ret meget sådan noget døgnsfaste i hverdagen. Det fungerer for dig? Det fungerer rigtig godt for mig. Maven begynder ikke at knurre? Nej, fordi at jeg sørger for at spise. Jeg spiser faktisk ikke så meget efter kl. 8 om aftenen. Ja. Og så venter jeg faktisk med at spise min første måltid sådan ved 10-11 tiden. Føler du dig mere skarp, når du ikke har mad i maven? Jeg ved ikke, om jeg føler mig, men jeg føler i hvert fald ikke, at min krop skal arbejde på at fordøje. Så på den måde kan man godt føle, at man er mere skarp om morgenen, men altså, jeg drikker en kop kaffe, og nogle gange drikker jeg en shot af en eller anden art og noget vand. Men jeg begynder først at indtage noget andet mad omkring 10-11 tiden, og det er der jo mange forskere, der siger, det er så usundt, men det er meget, meget, meget individuelt, hvis du spørger mig, hvordan din metabolisme fungerer bedst. Det der shot, er det en Fernet Branca? Nej tak, det er for det meste noget ingefær æbleshot eller noget rødbede ingefær eller noget. Ja, alright.